Der er ved at trille en møgkugle. Pas nu på. Jamen, jeg har forstyrret den op på 12, så nu triller den ud der. Ja. Du går stærkt, du. Ja. Det er jeg spændt på nu. Den er sat helt op på 12 gange. Nu har jeg taget 1,5 minut med det. Nu kommer den derind. Skal jeg stoppe den? Ja, jeg tror ikke. Det er ikke det vildeste dyr, vi har set endnu. Nej, men det er da meget fascinerende.